Okay, man starter en video med flagermus attack. Au! Hvad skal vi lave? Skal vi spille arcade eller sådan noget? Hvad er der stemning for? Ja. Altså, jeg så Hunger Games her for ikke så lang tid siden. Det er derfor, jeg gerne vil spille det. Så jeg er sådan virkelig... Nej. Nej, mom! Skal vi ikke spille Sheep Quest? Ja! Ja! Okay, vi gør alle sammen, at jeg spiller Sheep Quest og tæver dem alle sammen. Fordi nu kan vi nemlig godt snakke sammen. Jeg var også bag os. Okay, hvor er du? Jeg er lige bag dig. Ah! Ej, der er en kat. Se, så kan man snakke om kræfter. Nå! Det kunne det spille bedst. Jeg har set dig i virkeligheden. Og det er en kat. Ej, jeg fik ikke engang lov til det rigtigt, fordi folk de er sådan nogle douches. Ej, nu. Nu grim. Jeg flygter! Nej! Oh, fuck. Elephant, Brawl, Bonner, Dragon, Arcade. Ja, ja, ja. Ja. Ja, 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 ja. Ja, I to sager. Jeg bør nok lukke mit vindue nu. Du har en flot røv med det. Har jeg godt hvad? Jeg spænker dig. Æv! Ja. Hvilket Jeg tror team? bare, join rød, der er den kom på. Jeg kom på blå. Og du kom på gul, vi bare alle sammen bare kommer på forskellige hold. Jeg vil på rød. Kom nu. Lad mig gå rød. Jeg tror af en eller anden grund, at vi bare alle sammen kommer til at være imod hinanden. Nå! Han var altså sådan forud. Jeg vil være... Kom nu. Jeg kan bare se det for mig. Jeg er ultra, okay. Du er gul. Hun er blå, og jeg er rød. Jamen, hvorfor skal du lige være rød? Hvorfor skal du have min yndlingsfarve? De er sej. Det er dit Okay, det ser vist ud til. jeg er blå. Fuck jer alle sammen, jeg er blå. Jeg er Magnus' yndlingsfarve, åbenbart. Ja, se. Mikey. Nå, okay, så er det bare... Nå. Hej, så er du velkommen til Sheep Quest. Og mig. Med min kæreste Og mig. og min bedste ven. Og mig. Ja, vi optager vist alle sammen igen, tror jeg. Jeg vil få Ej, bank dem alle sammen. Nej, fuck. bitches. Oh shit. I'm hitting the wrong people. Ej, jeg glemte at vælge Klast. Fuck. Det gør jeg også. Ja, du. Nå, bare for tak det. Jeg offrede mig for mit team. Fuck yeah. Jeg kan så Morgan godt lide Freeman. mig. What? Jeg kan så godt lide mig. Nå, Nogen der så- besluttede jeg. Morgan Freeman er med i spillet. Yes! Jeg vil så gerne have hans autograf. Morgan Freeman er... Daddy! Jeg må have hans autograf på patten. Interessant. mig- Ja, okay. Jeg fik et får! Gå væk. Jeg tror bare, jeg står og kamer ved dem, som vi allerede har. Jeg fuck Vi har laver stormet. en turtle her. Nå, det er Batman. Jeg tror i hvert fald, det er Batman. I kan ikke mene, at de alle sammen... Jeg synes, der er en Jamen, lad FK gå. på vores fucking hold. Nu stopper I kraftedet med. Jeg vil få! Jo. Så jeg skal stå og passe på Jeg forne. tror, det er univers. Det er seriøst. Jamen, jeg gider ikke være forpasser. Ulven kommer! Du skælder mig hele tiden Der er nu. godt nok mange ulve, så. Ulven kommer! Vent. Hvor? Ikke hold bare lige, du var på. Nå. Blå. Skrid! De der får ikke, de Okay. dør sådan bare lidt. Trist. De er faktisk 9.999 liv. Der kom en ulv. Det er en rev. Det er en blå rev. Det er en ulv. It's got to be a one. Nej! Hey! Det er en tag Nej, for. skat din task. Du Vi skal der tænde. vinde. Vi er nødt til at vinde. Og nej, vi står med grøn.
Og nu er blå. Ja, det håber jeg. Jeg kan godt lide Melles hold, det eneste, der ikke stormer os lige nu. Oh Jeg shit. stormer jeg for mig selv. Au! Kan du ikke bare gå ind med foråret i stedet for at kaste med det skide for? Det burde ikke være så svært. Det er ikke forkastning Jeg for kan godt lide, at jeg mig. bare godt kunne se, der var der. Følger efter dig. Jeg er lige rumpen på dig, der er hele tiden. Okay, så ikke mere. Ej, Men det er ikke så nemt at bevogte de her får. De her foregår i rundkreds. Gå væk, rød. Jeg skal altså få de der OP-spillere. Nej, nej, nej. Den der bare ligger deres liv i forquest, eller sådan. Sygt. Au, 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 au. Der, jeg får det! Og så kommer en af dine venner lige bagefter. Din tissemand. Fuck! Ja, han har en. Det er utroligt. Nej! Nej, begge hold tager! Tager vi alle sammen. Hoppo! Det er det bare. Nu er det også Det kan jeg godt glemme. Det kan jeg godt glemme. Men det er kærestevold, jeg med. Det gør du bare. Ah. Du er gammel nok til at blive meldt. Regnflex. Nej, rød tør. Gå væk. Ah, fuck. Det var det røde. I tager et for os. Det skal I ikke. Det er godt. Det er godt, Rød. Grøn. Jeg kan godt lide, at du klager over, at vi tager 1, de tager 2. Det er fordi, vi er seje. Der er en forskel. Hvorfor skal den der lille mærkelige sæl altid have mig? Jeg tror ikke, der er nogen sale med, for at være det. Ja, det er nu. I er blevet tømt for får. Ej, undskyld. Gå væk! Er det ikke lidt unfair? Nej, overhovedet ikke. Hvad er der galt med noget? Hvorfor tror du sådan noget? Fordi jeg er sej, og jeg er mig. Sej. Ja, men dig, jo, det kan vi godt blive enige om. Gå væk! Okay, ham der er da rimelig OP med et sværd. Nu begynder kugler. Nej! Det var så god forstærkning. Jeg synes bare, Team on blue. Nej! Gå nu væk! Det er grønt, der er flest! Skryd! Det er grønt, der er flest! Det er grønt! Nej! Jeg har et sværd med, for jeg tror, det er ikke fair. Har vi et sværd med? Og det håber jeg da også. Jeg sagde en dværg. Ikke. Er du ikke dværg nok? Ej! Det er fordi, der var en anden, der gik ned i jorden. Nej, ew. Det var grønt, der vandt. Jeg sagde, det var grønt, der havde flest. Ingen det også vandt. Jeg tror, man havde for hinanden for meget. Ja, vi var så sagt, nope.